Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Den her video, den er betalt og præsenteret af Naked, og i dag har jeg fået jer derude, mine følgere, til at vælge mit tøj. Og det har været super interessant at se, hvad I har sendt mig. Jeg har spurgt ind på min Instagram, om I havde lyst til at sende nogle links, og det var der rigtig, rigtig mange, der gjorde. Dagens video bliver simpelthen, at jeg viser jer, hvad I har fundet til mig. Jeg sidder og filmer i dejligt, naturligt lys, så det kan skifte lidt, det kan ændre sig lidt. Men inden jeg lige viser jer tøjet, så har jeg selvfølgelig også altid en rabatkode. Den her gang er min kode Isabel20, og giver 20% ind på Naked, og den gælder en uge fra i dag, så I har noget tid til at kigge på alle tingene derinde. Det kan være de her ting, jeg har linket nede i beskrivelsen, som er tilsendt fra jer følgere, men det kan altså også være alt muligt andet end på Naked. Men ja, jeg synes altid, det er spændende at se, hvad andre synes, der kunne være pænt til en og få andres holdning til noget tøj. Så det er det, vi har gjort i dag, og vi skal til at komme i gang. Den første ting, det er den her trøje her, som jeg synes er mega sej. Altså, da jeg så, at der var nogen, der havde sendt den, tænkte jeg, wow. Og da jeg prøvede den på, var jeg også sådan, okay, den er mega nice. Den har sådan nogle rynkedetaljer ned på kroppen. Den kunne også fås i nogle andre farver, men grøn er der rigtig mange, der har sendt noget til mig i. Og det synes jeg er fedt. Jeg elsker farver, og det synes jeg virkelig mange har sendt. Det er en trøje, som både kan bruges til hverdag og fest. Den kan peppes op, den kan peppes ned, og den ser generelt bare mega godt ud på en. Jeg synes i hvert fald, at den kan noget helt fedt og sidder helt vildt flot. Den næste ting, det er endnu en trøje, og det er en skjorte fra Louise Masses kollektion med Naked. Og jeg synes faktisk, den er ret fed. Den har sådan bindebånd. Jeg ved ikke helt, om jeg sådan binder den rigtigt, eller hvordan den skal bindes. Men jeg har prøvet at gøre mit bedste, og jeg synes, den er ret nice. Altså, den giver i hvert fald noget ekstra til et outfit, og i hvert fald lidt anderledes end en almindelig hvid skjorte. Jeg tror ikke, det var en, jeg sådan selv umiddelbart havde tænkt, at den skulle have, så derfor er det meget fedt, når andre vælger for en, at man ligesom finder noget nyt. Den skal jeg helt klart prøve at style på en masse fede måder. Vi har faktisk endnu en ting for Louise Massens kollektion, og sjovt nok er det item fra hendes kollektion, jeg nok sådan selv har tænkt, ej, det skal jeg have. Så mega fedt, at der er en, der sendte det, så jeg kunne få det. Det er den her strikvest med lynlås i halsen, og jeg synes, den er så sej. Jeg elsker strikveste, så det er fedt at få en lidt med twist, og jeg tror også, jeg alle sammen godt ved, at jeg elsker beige. Det er der også rigtig mange, der har sendt ting i den farve, så jeg synes bare, den er perfekt. Den her, den er perfekt ind under sådan en løs hvid trøje. Man kan også bruge en stram trøje ind under t-shirt. Anything. Jeg synes i hvert fald, den er mega cool og passer så godt ind i min garderobe. Så har vi en trøje, som er sådan lidt en sommertrøje, føler jeg, men den er super sød. Jeg er ikke den største sådan crop top pige nu, men den her, den føler jeg, den er sådan lidt crop top-agtig, men er super, super sød. Det er sådan lidt en cardigan, men kort med sådan tynd stof, korte ærmer og sød små knapper. Men jeg føler, den vil være super sød til en masse nederdele og sådan nogle tyndere bukser og sådan noget. Den er mega godt valgt, og den er, skal jeg nok blive rigtig glad for til sommer. Så er der nogen, der virkelig kender mig godt, for jeg har fået tilsendt et hyggesæt i sådan en grøn, dejlig farve, og det er så lækkert, det sæt. Jeg synes, det er måske et af de bedste ting, jeg har fået i dag, fordi det er et hyggesæt, men som er tyndt, og det er ikke jo perfekt nu her, når det begynder at blive lidt varmere. Jeg elsker farven, sådan lidt pastelgrøn i det, og så er det bare mega blødt og lækkert. Altså, det er sådan rart at have på, og ser det vel også mega godt ud, synes jeg, så det er virkelig, virkelig godt, og noget, jeg er mega glad for og synes er så fedt. Jeg kan se, der er sendt rigtig mange kjoler og rigtig mange toppe, men den næste ting er også en top, og det er nok lidt ud af min komfortzone. Vi er i det grønne igen, men den her top er lidt speciel. Det er meget crop-agtig top, og jeg kunne i hvert fald ikke have BH på indenunder, fordi man kunne se den foran. Det ved jeg ikke, om jeg har prøvet med en trøje før. Jeg synes, det er fedt at blive udfordret lidt, og det er jeg i hvert fald blevet her. Jeg føler, det er sådan en rigtig fest sommertop. Så det håber jeg, at der kommer et tidspunkt, hvor jeg kan bruge den til, fordi jeg synes, den er super, super sej og super speciel og anderledes. Jeg synes også, den klæder mig på en eller anden måde. Jeg ved ikke lige, jeg skal lige style lidt, så tror jeg nok, det skal blive godt. Det næste item, det er de her bukser. De er sådan rimelig lange til mig. Altså, det der er mit lidt problem, som jeg også tror, er derfor, der ikke er så mange, der har sendt bukser til mig, det er, at jeg har meget korte ben, så alle bukser er for lange til mig. Og det er de her også, men jeg synes alligevel, at de er ret seje. Og hvis man nu har lange ben, så tænker jeg, at de her, de vil være de sejeste bukser. Jeg kan godt lide de hvide, og de ikke gennemsigtige, vil jeg sige. Sådan lidt løse bukser, som jeg personligt vil tænke, passer til alting. Lidt for lange til mig. Det kan være, at jeg bare lige laver et cut med en sax, så de passer, fordi de passer også perfekt i størrelsen og det hele. Ja, jeg synes bare, de er mega seje. Så mega god anbefaling. Så kommer der den første kjole her, og den synes jeg er så sej. Der er virkelig nogen, der har gjort et godt job her. Nogle gange tænker jeg måske ikke mig selv som et blomsterprins-type, men der er rigtig mange, der har sendt ting med sådan en blomsterprint, og rigtig mange, der har sendt kjoler. Så det må være noget, jeg sådan udstråler på en eller anden måde. Men jeg synes, den er fed, den her. Den kunne være så fed med et par farvede strømmebukser, eller et par jeans og indenunder, tror jeg. Så jeg tror virkelig, det er en kjole, jeg kommer til at bruge meget, fordi den også har lange ærmer. Jeg synes bare, den er sej, og alle de her blomster er så i mange forskellige farver, som bare ser mega, mega, mega godt ud. Så mega godt valg, og mega anbefalesværdig. Altså, jeg synes, kjolen også er et dejligt stof. Den føles sådan, som noget, man kan ånde i, og det er vigtigt, når det er en stor kjole, føler jeg. Så er der den her top, og den er lidt speciel og lidt udfordrende, men jeg kan godt se, at den alligevel også minder lidt om min egen stil, fordi det er en rullekravtrøje, som er sådan noget tynd materiale med et hul på ryggen. Og jeg synes, den er mega sej, og den er faktisk også ret blød og lækker. Jeg har taget den i en medium, fordi det er den størrelse, jeg plejer at bruge, men jeg tror faktisk, jeg skulle have haft den i en small, for det sidder lidt løst til på min ryg. Det er jo lige, hvad man er til, hvordan man godt kan lide tøjet sidder og sådan noget. Men jeg synes, den er fed, fordi det er sådan et item, du både kan bruge til hverdag og fest. Du kan peppe det op, du kan peppe det ned.
ned, og så ser det bare skide godt ud. Jeg kan godt lide trøjer, som har sådan lidt hul i ryggen, så den er for nice. Så har vi et par bukser mere, og det er lidt en anden kategori. Det er et par meget mørke denim bukser, og det er sjovt, fordi det er slet ikke noget, jeg har haft med i mine videoer før. Jeg er måske mere til det lyse og sådan mellem denim. Så at nogen anbefalede, det synes jeg var super fedt og super sjovt. Jeg tænkte, det kan jeg da godt have i min garderobe. Og jeg synes også, de er fede. Det er nogle fede bukser, og de sidder pænt, men de er for lange igen. Det er det der med mine korte babyben. Men de er mega fede. Altså, jeg burde have haft nogle bukser i den her farve noget før, for jeg synes, de kan noget fedt til nogle outfits. Så jeg er rigtig glad for dem, og synes, de er mega fede. Og skal seriøst bare lige komme lidt ud af, at jeg ikke kun behøver at gå i hvidt og beige og lyst denim, sorry, fordi det kan jeg nogle gange godt have en tendens til pt. Så har jeg også fået til sådan en link til den her bluse, som er sådan en lidt flowy, hvid, romantisk bluse. Og jeg har faktisk kigget på den mange gange inde på Naked, men ikke valgt den. Men det blev så til noget den her gang, fordi det var en, der sendte den til mig. Og jeg tænker også umiddelbart, at den er genial inden under sådan en strikveste, fordi den er meget let og luftig. Men den er også mega sød i sig selv. Enkel, men stadig sød, fordi den har sådan nogle blonder og sådan noget. Jeg tror, jeg kommer til at blive mega glad for den, så jeg er super glad for, at der er nogen, der sendte link til den. Så er vi kommet til en af de ting, der nok overraskede mig mest, men nærmest også er blevet mit yndlingsitem. Og det er den her kjole i sådan lyserød satinstof. Jeg elsker den. Da jeg så linket, var jeg sådan, what? Den har jeg aldrig set på Naked før, og den ser mega flot ud, så jeg var bare sådan, den skal jeg bare have. Og da jeg prøvede den, var jeg bare sådan, den sidder jo mega flot og mega dejlig og cute, og jeg føler bare, at det kommer til at blive min sommerkjole. Jeg elsker alt ved den, så dig, der har fundet det link, du er for vild, du er for sej, mega god stil. Den er så sød og skøn og lige mig. Altså, jeg synes, det er så vildt, at I kan kende mig så godt og vide, sådan noget vil være lige mig. Fordi jeg føler virkelig, alt det tøj, jeg har fået hjem den her gang, det er lige mig på en eller anden måde. I er virkelig gode. Den næste ting, det er også en kjole, men en lidt anderledes kjole. Den er sådan meget sådan blomstret og mørk, men jeg synes, den er super sød. Jeg havde faktisk været inde og kigge lidt på Naked og set den her og tænkt, den håber jeg, der er nogen, der sender. Og da der så var nogen, der gjorde det, blev jeg mega glad. Den er lidt lille størrelse, synes jeg. Jeg kunne nok godt have brugt den i en størrelse større, men den er super sød, og jeg har det sådan, jeg håber, at jeg kan bruge den til sommer, at det bliver varmt, og jeg bare kan rende rundt og hygge i den her. For den er også i noget ret godt materiale, som jeg ikke føler, jeg kommer til at svede så meget i, og det er bare sådan en kjole, man gerne vil have på en varm sommerdag, føler jeg. Elsker hullet i ryggen, elsker den sidder lidt til, men uden det er helt stramt, og blomsterne giver altså også bare det fedeste udtryk, så den er mega, mega fed. Ja, nu er vi nået til det item, hvor jeg måske er sådan lidt, altså jeg synes, kjolen i sig selv ser mega fed ud, men på mig er den bare ikke helt optimal, fordi den er sådan åben nede i bunden. Altså jeg synes, den sidder voldflot, hvis man bare kigger ned i bunden. Det er som om, der på mig ligner det, der mangler en knap, og jeg tror, det er fordi, min røv er lidt større end øverst op på mig, så der er sådan ikke lige så meget stof på en eller anden måde. I don't know, jeg føler mig lidt nøgen i den. Det kan godt være, at den kan gå under et par bukser, så jeg ikke sådan føler mig nøgen. Jeg synes, den er sej, og jeg kan godt se ideen ved den. Og jeg er alligevel glad for, at nogen har sendt et link til den. Jeg ved ikke, om jeg vil turde gå i den, men jeg synes, den er voldsej. Så er der endnu en kjole. Jeg synes, jeg har undviget kjoler meget, men det har jeg bare sagt, du skal i nogle kjoler, Isabel. Og den her synes jeg faktisk også er rigtig, rigtig sød. Igen, en mega sommeragtig kjole, som jeg håber at kunne hoppe en masse i her til sommer. Dens blå print med blomster er så fint. Jeg elsker, at den går ind i taljen. Jeg elsker, at den har flow i store ærmer. Altså, den er så fin. Den havde jeg bare heller ikke lagt mærke til. At hvad sker der for, at jeg bare går udenom kjoler, og så sender I en masse kjoler til mig? Og så føler jeg bare, at det er noget, jeg har manglet i mit liv. Altså, jeg synes, den er så sød. Kan jeg ikke sige så meget andet, end jeg glæder mig vildt meget til at gå ind til sommer. Og så er vi faktisk nået til den sidste ting allerede, og det er den her grønne striktrøje. Og jeg tror også, det er en ting, jeg sådan har set mange har bestilt hjem for Naked. Og den er også ret fed. Altså, den kan noget, fordi den både kan åbnes i den ene og den anden ende. Og det er en mega fed farve, som vil se mega fed ud, både til sådan denim og til de lidt videre jeans og sådan noget. Jeg tror lige, den skal vokse lidt på mig, fordi jeg ved ikke, om jeg synes, den sidder pænt på mig. Det kan jeg ikke helt finde ud af med mig selv. Men den er sej, og jeg synes, det er et fedt køb, og jeg føler lidt, at den også er mig, og det tror jeg også, I godt har kunne se i det. Det var simpelthen alle ting for den her gang, som er ting, mine følgere har valgt til mig, og jeg synes, I har gjort det mega godt. Jeg er mega overrasket. Det var virkelig nogle fede og gode ting, I sendte til mig. Jeg har desværre ikke kunne have alt med, som alle har sendt, fordi der var rigtig, rigtig mange, der sendte noget. Så hvis det er noget, I vil se mig gøre igen en anden gang, må I meget gerne skrive det, eventuelt like videoen. Du kan også hoppe forbi og følge min Instagram, for det vil helt sikkert være der, jeg kommer til at spørge om det. Min Instagram er Isabel Ringestrup, og det hedder jeg sådan set alle steder, tror jeg. I hvert fald, tusind mange tak, fordi du så med. Jeg håber, du godt kunne lide videoen. Hvis du godt kunne det, må du gerne gå ned og give den et like. Endelig også hop ned og subscribe, når du er i gang, fordi så går du ikke glip af mine videoer i fremtiden. Og ellers vil jeg bare sige, tusind tak, fordi du så med. Håber vi ses i min næste video. Hej hej!